Frej for helvede, mand. Og hvad så skal spise? Frej for... Ja, så står man og giver killingerne en sur sok, som de bliver kaldt. Ja, nej, frej for... Og hvad gør de? De går lige forbi den. Ja, du siger, det er ikke så godt. Men Rosita, hun ved nøjagtigt, hvad det er. Jeg skal ikke. Er en god Rosita? Jeg skal ikke. Hun begynder at slippe på hende. Så det var, man får ud af et kul killinger, der ikke gider noget. Så jeg må hellere smutte igen. Hej.